og hvorfor vi er, hvor vi er i dag. Den danske model er sat til debat, fordi vi for få uger siden blev mindet om, hvad den også rummer. En lockout, og endda en lockout udløst af offentlige arbejdsgivere. Det var nyt, og det var overraskende for rigtig mange, hvordan sådan noget virker. Vi er jo mest fortrolige, os der er samlet her med, at det er lønmodtagerne, det er arbejderne, som går i strejke. Nu er det så fredstid igen. Men jeg er ikke så naiv at tro, at så er alting glemt. Det gælder begge sider. Et regeringsindgreb, det er aldrig godt, uanset indholdet. For den forhandlede løsning uden konflikt eller efter en konflikt er suverænt den bedste løsning, for den ejer man så i fællesskab. Netop derfor hører de ikke mig kalde på regeringsindgreb. Men nu kom det, og jeg råber heller ikke op om, at det skulle de have ladt være med. Måske også lidt i respekt for, at det kom også mere eller mindre ud i pressen som et lønmodtagerønske. Nu har vi så regeringsindgrebet, og så skal vi jo så til og videre derfra. Nu skal vi jo så, som de parter vi er, tage ansvar for at få hverdagen til at fungere igen på vores skoler. Det skal vi nok klare. Jeg har mærket, og jeg repræsenterer jo sådan set arbejdsgiverne, jeg har mærket, at under den konflikt, som også fik sit lokale udtryk, at der var der trods alt øjenkontakt, og der var et smil, og der var en humor også indbyrdes, som var tegnet på, at vi skulle nok komme videre sammen. Jeg skal også indrømme, at jeg kom til at sige, at i Norddjurs Kommune, der efterlader vi ikke vores medarbejdere restløse. Det var bare for at få rettet en eventuel misforståelse, der kunne være om, at nu tog ledelsesretten fuldt omfang. Sådan skal det ikke være. Vi skal mødes på vores arbejdspladser, de kommunale arbejdspladser, og give hånd til hinanden og respektere, at vi sådan set ikke er et problem sammen, vi er en løsning sammen. Men så blev der sagt noget i kampen, så jeg godt lige, jeg ved ikke om det giver klapsalver, men jeg siger det alligevel. For der blev nemlig stillet spørgsmålstegn ved de offentlige arbejdsgivers lockoutret. Det var ikke et spørgsmål, jeg synes, der var godt at stille. Fordi hvad bliver det næste, hvis ikke der er en lockoutret? Så har I heller ikke nogen strejkeret. Og så har I ikke nogen dansk model. Så fra en gammel garvet arbejdsmarkedsordfører, pas nu på, hvad det er, I sætter gang i, fordi der var nogen, der blev vrede over, at lockout-redskabet blev brugt. Strejkeretten er det næste, står på fald, hvis man går til angreb på lockout-retten. Så er det sagt. I 1899, der fik vi grundlagt den danske model. I 1999, der fik vi afprøvet den på det private arbejdsmarked med en stor konflikt. Skulle vi ikke lige huske, at første gang i 1899, der fik vi anerkendt strejkeretten. I 1999, der brugte vi den, uden der var nogen, der stillede spørgsmålstegn ved den. Det var det, jeg også vil sige omkring lockoutretten. Så kan vi jo så herefter bringe os selv videre, og nu er det jo november snart. Jeg glæder mig selvfølgelig til at gå til ansættelsessamtale sammen med mine andre kolleger i kommunalbestyrelsen, måske mest dem, jeg mest har samarbejdet med. Vi har jo et ansættelsesudvalg på op imod 20.000 mennesker, og spillereglerne for sådan en ansættelsessamtale, de er jo løbende under forandring. Men lad det være en appel til jer, der er samlet her. Gå ud og spred det glade budskab. Håber, I tror på det. Det gør en forskel, hvem der leder en kommune. Jeg har ansvaret sammen med mine kolleger for, at vi kan samarbejde til hverdag, og jeg vil godt den 1. maj sige noget, der også måske kan give et lille men her og der. Jeg vil godt takke SF og Dansk Folkeparti for det gode samarbejde, vi har haft. Vi har stået sammen om en svær økonomisk situation, og vi er kommet godt af veje. Vi har ansvaret for, at hverdagens velfærdssamfund det fungerer godt for de borgere, vi står til ansvar for,
og vi er dybt afhængige af, at vi også har gode relationer til vores medarbejdere. Vi har haft til opgave at bringe Norddjurs Kommune ordentligt igennem en europæisk krise. En europæisk krise, vi også har mærket, fordi vi har tabt så rigtig mange arbejdspladser på i vores private sektor. Og dem skal vi nu tage hånd om, de mange borgere, som mangler jobbet. Vi skal gøre det, fordi vi skal også bekæmpe en af Midtjyllands højeste arbejdsløshedsprocenter. Det kræver, at vi har et godt samarbejde med vores kommunale medarbejdere, men det kræver mere. Det kræver, at hverdagen fungerer der, hvor velfærden skal være. I dagplejen, i børnehaven, i skolen, i hjemmeplejen, i plejecenter, i psykiatrien, ja overalt. For det er ikke opgaver, vi kan sende ud på markedet, eller for den sags skyld til et andet land. Det er opgaver, hvor formålet ikke er at tjene penge. Her er vi nemlig ikke kunder i en velfærdsbutik, her er vi borgere i et velfærdssamfund. Det står vi på mål for, fungerer ud fra de muligheder, vi har økonomisk og menneskeligt. Det er sådan set en del af vores lokale danske model. Men det har vi ikke råd til, og det kan vi ikke, hvis vi ikke anerkender, at vi har en meget, meget større udfordring end det at få vores velfærdssamfund i den lokale udgave til at komme videre. Og det er at få arbejdspladser nok og indtjening nok og lønninger nok i den private sektor til, at vi har råd til det her. Det er sådan set en hovedpointe. Så når jeg har arbejdsgiverkasketten på, så er det ikke med skyklapper på. For jeg vil have, at vi har en god kommunal arbejdsplads, men jeg ved også, at hvis ikke der er nogen, der går ned på fabrikken, eller starter lastbilen, eller losser skibet, hvis ikke der er nogen, der gør det, så er der ikke noget for mig at drive velfærdspolitik sammen med mine 26 kolleger. Vi har tabt så mange private arbejdspladser, vi har så stor en arbejdsløshed, så det at få vækst i vores økonomi, det er den helt afgørende udfordring. Det har vi fået lidt. Vi har nydt gavn af et stort vindmølleanlægsprojekt til 10 milliarder. Vi har udvidet en havn. Vi fortsætter med at sørge for, at rammebetingelserne for, at vi kan vokse, de er til stede. Vi bygger omfartsveje, vi får letbane til byen. Vi udlægger erhvervsarealer i store mængder, og vi rocknokler for at få relationer til dem, der kan finde på at levere nye arbejdspladser hertil. Og vi gør alt, hvad vi kan for at gå i partnerskab med de virksomheder, vi har, så de kan vokse. Og noget af det lykkes faktisk. Men vi er kun begyndt. Vi skal have genrejst, og vi er godt i gang med at genrejse Grenå som en industriby. Og lad mig så understrege også til dem, der har stillet spørgsmålstegn ved, om industrien havde en fremtid. Det skal den have, for uden den er der ingen indkomster, og uden den er der ikke noget at leve af. Men så kommer der nogle hverdagsgerninger, vi skal have ordnet. Fordi vi er jo en del af en stor global økonomi, og der kommer også udenlandsk arbejdskraft til os. Og det er også i orden, hvis forholdene er i orden. Noget af det første, vi gjorde efter sidste kommunevalg, det var at indføre arbejdsklausuler. Sådan at når kommunen går i udbud med anlæg og tjenesteydelser, så sker det efter de forhold, som gælder på det danske overenskomstområde. Jeg har ikke hørt nogen, måske et enkelt pip, men jeg har ikke hørt nogen, hvor det ikke var i orden. Men vi skal være sikre på, at det også er i orden i fremtiden. Der stilles spørgsmålstegn med det rundt omkring i landet, og der er også her og der, det opdages, at de arbejdsklausuler omgås. Derfor kommer der en invitation til de faglige organisationer og til arbejdsgiverne, der har med det her at gøre, at vi sætter os sammen og sikrer, at vi forebygger, at det sker hos os. Vi skal ind og lave kontrolmekanismer, sådan at arbejdsklausulen også virkelig er til at få øje på, at den overholdes. Det tilsagn, I får, det kræver en politisk behandling i kommunalbestyrelsen, og de faglige organisationer og arbejdsgiverne, I får en invitation til, hvordan vi så praktisk gør os, og vi har et oplæg klar. Det var det ene budskab, jeg godt vil aflevere til jer, at hverdagen kræver sit. Det andet, det er vores mange arbejdsløse borgere. Kan vi gøre mere for dem? Der bliver jeg nødt til at sige lidt, også til min egen. Akutjobbene var vi først med, men det var ikke nogen dækkende løsning. Den var ikke fuldt og dækkende. Det har jeg sagt uden presse på til Bjarne. Og et par stykker mere. Og jeg har også mødt en her i formiddag, som jeg møder ret ofte. Han hedder vist Leif. Han er helt enig. Vi er enige om diagnosen. Vi er sådan set også enige om, at jeg så kan sige, nu skal vi have genoptjeningen på plads. Som Lars sagde i morges. Det er vi nødt til. For det er ikke godt, når folk, der er ledige, de skal på kontanthjælp, og så kan de ikke få noget at leve af, fordi ægtefælden tjener.
Vi bliver nødt til at have åbnet den side af sagen på ny, mens vi venter på jobbene. Og det er ikke bare fordi, vi skal have noget at leve af, selvom det er hovedproblemet, når ikke vi kan få job. Det er også fordi, når vi vil vokse som produktionskommune og have flere folk i jobs, hvor der bliver produceret varer, der bliver solgt ydelser, der bliver transporteret varer, så skal vi også have folkene klar. Og det får vi ikke, hvis vi har skubbet dem ud af det system, som skal være med til at samle dem op, så de er klar til jobbet, når det er der. Det er den vej, den vender. Så alt det snak om, at arbejdsstyrken den skal vokse, ja, det skal den. Men så skal vi ikke smide nogen ud af den på den her måde. Så er der nogen, der vil spørge, kunne I så ikke gøre lidt mere for at hjælpe for dem, der risikerer at falde ud af dagpengesystemet? Jo, det vil vi gerne. Og vi også være forberedt, at vi kan gøre det, hvis vi får lov. Vi skal drive kommunen lovligt. Og vi har vurderinger af, hvad det vil koste, hvis vi skulle hjælpe lidt på problemet midlertidigt. Så skal vi åbne kommunekassen lidt, og det tør jeg godt. Og jeg tror også, at flertal tør. Men vi skal have lov at gøre det. Vi skal gøre det lovligt. Vi vil gerne forskelsbehandle positivt folk, der risikerer at falde ud af dagpengesystemet, hvis vi må. Derfor spørger vi, må vi ikke godt få lov?